Hej, og velkommen tilbage til Kladvidt. Denne her video, den ved jeg slet ikke, om det giver mening at dele med jer, men jeg havde bare lyst til at få startet et nyt Sims-spil i dag. Bare sådan et, jeg kunne spille på selv, og måske tage jer lidt med ind i. Sådan et lidt hyggeligt game, som bare sådan fik lov til at køre stille og roligt. Og derfor så sad jeg og kiggede lidt på challenges og faldt over den challenge, der hedder The Drifter Challenge. Som I kan se her, så er Oasis Springs næsten tomt. Jeg har placeret en restaurant herover, og så har jeg en simmer til at være herover. På samme måde så er Willow Creek faktisk også fuldstændig tom, fordi det er sådan, at i denne her Drifter Challenge, der skal man genopbygge de her to byer via nogle forskellige huse, som der er nogle krav til i forhold til, hvordan man kan bygge. Og så er det altså meningen, at man, når man er færdig med alle 24 huse, som skal bygges i den her challenge, jamen så er de her to områder her, så er de faktisk blevet beboet. Lad os besøge vores simmer herinde. Det her, det er et forsøg på ikke at lave de der sådan fuldstændig gennemarbejdede videoer, men bare prøve at sådan spille lidt Sims, fordi det er der nogen af jer, der har sagt, at I rigtig gerne vil se. Og det her, det er altså vores første personlighed, som vi skal spille med. Og det første, hun skal, det er, at hun skal rundt i det her nabolag, og så skal vi se, om vi kan finde nogle ting, hun kan lave der, nogle ting, hun kan samle op der. Det første ville jo nok formentlig være, at vi skulle have hende til at fiske et eller andet sted. For jeg tror ikke rigtigt, der er så meget, vi kan samle op på nuværende tidspunkt. Jeg tror, vi er nødt til at øve hendes fiskefærdighed. Jeg skal lige have sat hendes penge, kommer jeg i tanke om, på 0. Så vi skal lige have testing cheats on, og så skal vi have money 0. Sådan der, fordi vi skal starte fra 0 af i denne her challenge, og så skal hun jo altså lige så stille bygge de her huse op ved hjælp af de ting, hun finder osv. Min tanke med de her videoer er egentlig, at jeg vil prøve at lave dem sådan lidt Twitch-agtige. Måske skal vi på et tidspunkt lave noget live på YouTube, hvis jeg overhovedet kan finde ud af at sætte det op. Men jeg tænker egentlig, sådan, det bliver lidt den måde at gøre det på. Det vil sige, at det bliver ikke sådan noget gennemklippet og redigeret på samme måde som det jeg ellers laver. Men imens hun fisker her, så vil jeg nu alligevel lige bevæge mig lidt rundt i det her nabolag, og så prøve at se, om ikke jeg kan finde nogle forskellige ting, hun kan samle op. Fordi det har vi jo brug for at hun ligesom får et startskapital, som hun kan arbejde ud fra. Ikke mindst, hvis vi lige kunne få hende til at finde nogle frøer eller sådan noget, så vil det være dejligt. Vi må gerne tale med andre mennesker og sådan noget. Det er der ikke nogen regler for, så det kan også være, at vi skal have lov til at stå og snakke lidt med ham her. På et tidspunkt skal vi have lavet en arving. Det er et af de krav, der er i denne her del af challengen. Der er jo altså de her 24 huse, man skal gennemleve. Men jeg vil som sagt lige gå ud og finde lidt forskellige ting, hun kan samle op, hvis der er nogen i verden. Og så vil jeg fortælle jer lidt mere, når jeg kommer tilbage. Der er ikke sådan alverden rundt i denne her verden, men jeg tror faktisk, at det lykkedes mig at finde mindst to frøer, som hun kunne tage sig af. Hun har fået en daglig grænse for en livsstilsting også. Der kommer i dag, hvor jeg optager det her, der kommer der nogle nye opdateringer til alt det her med de der simmers følelser. Det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til at se, hvad det er sammen med den der køjeseng. Og jeg er ikke vant til sådan lige at spille på det der hurtigspil, kan I nok se, fordi nu har hun allerede formentlig samlet alle de ting, jeg gerne ville have hende til at samle. Og det gik da sådan voldsomt hurtigt. Jeg synes dog ikke, at hun har bevæget sig ret meget fremad. Jeg prøver altså lige at sætte hende til at fiske her igen. Og så kigger jeg lige, om hun rent faktisk har fundet noget. Okay, hun har fanget to fisk. Dem kan vi i hvert fald sælge. Men hun har ikke været henne ved de steder, jeg bad hende om at tage hen. Det er helt sikkert. Fordi hvis hun havde det, så havde hun haft nogle flere fisk og sådan noget i sin inventory. Altså sådan nogle, fisk, vi kan avle. Så havde hun haft nogle flere af dem i sin inventory. Det har hun ikke. Så lad os lige prøve at se, om vi kan finde et sted, hvor hun kunne finde de der fisk. Fordi jeg fandt i hvert fald et sted før, hvor hun kunne finde dem. Det er altså et smukt område her. Det synes jeg virkelig, det er. Så prøver vi igen i stedet for at se, om ikke vi kan få hende ud og fange de her forskellige fisk. Jeg synes, det der med at spille på den her måde, hvor det bare er sådan fuldstændig live, og det så alligevel skrider ligge som en videoting på YouTube, det synes jeg er mega grænseoverskridende. Men hvis der er nogen af jer, der godt kan lide at se sådan noget her, så vil jeg selvfølgelig gerne, rigtig gerne lave det. Jeg ved ikke, om hun nåede at blive venner med ham der, bare en lille bitte smule. Nej, det gjorde hun ikke. Hun snakkede ikke med ham, selvom de stod der i rigtig lang tid og havde lidt med hinanden at gøre. Skal vi ikke prøve at se, om vi kan få hende ud og finde de her samleobjekte ting? Altså de her ting, hun kan finde ude i naturen. Vi vil meget, meget gerne have
Et toilet i dag, tænker jeg. Det vil være rigtig godt. Og vi skal også på en eller anden måde finde noget mad. Og det kan vi eventuelt grille over i det område, der er lige i nærheden af vores hus. Jeg tror, hun er på vej over på den anden side af den der bro for at samle den der stenting op. Jeg er en lille bitte smule i tvivl, men jeg tror, det er det, hun gør. Jeg tror, jeg skal prøve at ned sådan lige at være lidt tættere på hende her, når vi bevæger os. Det er lang tid siden, jeg har spillet sådan en challenge, hvor man sådan bare starter helt fra nul. Jeg ved godt, jeg gør det lidt med Naja og Nox i Windenburg-naboerne, men det er alligevel ikke sådan lige helt det samme, synes jeg. Fordi der er I jo ikke med live på den måde, som I kommer til at være her. Men hun går altså over det her lille broområde, fordi derovre, der var der i hvert fald sådan en sten, hun kunne hugge i, og så kan vi håbe, hun finder en tidskapsel eller et eller andet derunder. Det er noget med, at de der tidskapsler, de godt kan hjælpe, hvis simmerne skal blive i et bestemt humør. Men jeg har nu alligevel forestillet mig, at jeg vil sælge dem igen. Jeg synes ikke, vi skal beholde dem her til at starte med. Jeg tænker, det er meget, meget mere vigtigt, at vi får nogle af de her sådan helt livsnødvendige ting. Hun fik samlet den der op, og så kan vi bevæge os videre. Jeg sang lige en gang. Jeg skal virkelig vende mig til det der med ikke at have for meget spyt i munden, når jeg laver video på den her måde. Jeg ved ikke, om det er noget, man sådan... Altså, det er jo ikke noget, man normalvis har, når man bare sidder og snakker, så jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg synes, at der bliver genereret så meget af det. Men det er i hvert fald sådan en lyd, tænker jeg, der er lidt træls for jer at høre på. Nu har vi denne her, den kan vi også sælge. Og den gav os også et lille beløb. Så har vi da over 100 simoleoner. Det er da en rimelig god start. Og så har vi vores første frø. Vi skal gerne finde en frø mere. Men jeg ved bare ikke lige, hvor vi skal finde den hen. Jeg tror lige nu, der skal vi bare finde et fiskested igen. Det tror jeg. Hvad kunne hun godt tænke sig? Emilie fandt noget. Hun fandt en kalksten. Okay, jamen ved du hvad, Emilie, det skal du da... lov til. Prøv at se, den her grund, vi bor på, den er ret smart, fordi vi har en bænk lige her udenfor, og det gør, at vi ikke nødvendigvis behøver at købe en seng lige i starten. Reglerne i denne her challenge er sådan, at man må ikke rejse, medmindre man bliver inviteret. Og det vil sige, at vi skal altså lære nogen at kende for at kunne få lov til at rejse. Der var lige en frø mere, vi kunne lede efter derovre. Og når vi gør det, så får vi jo pludselig frøer, vi kan avle, og så er vi i gang med en pengemaskine. Det kan jeg lige så godt sige. Altså, det er en ren pengemaskine, det der. Det er en ren pengemaskine, når først man får anskaffet sådan nogle frøer. Så det er rigtig, rigtig godt. Hvor bliver du af, Emilie? Jeg skal lige se, hvor du befinder dig henne. Du er der, og du er stadigvæk i nogenlunde godt humør. Når vi skal have fundet en mand til hende, så kunne det være, at I havde lyst til at være med til at bestemme lidt om, hvilken mand hun skal have. Det er sådan, at i denne her del af challengen, der skal vi have bygget et hus op, der har en bestemt værdi, og jeg kan faktisk ikke huske, om det er 30 eller 40.000. Jeg må indrømme, jeg har ikke læst de der regler så grundigt. Prøv, jeg havde bare lyst til at gå i gang med en challenge. Og så gjorde jeg alt det der stod med forberedelser med at fjerne alle husene og fjerne alle menneskerne og sådan noget. Men resten, det havde sådan lidt, jamen ved jeg, det tager vi efterhånden, som det kommer. Fordi jeg kunne jo godt se, hvad den første del af challengen gik ud på. Og så havde jeg egentlig bare lyst til at komme i gang. Altså, det er sådan typisk mig. Nu stiller vi os over og fisker ved siden af ham her. Det er meget, meget typisk mig, det der med at tænke, nu går jeg i gang med noget stort, men jeg starter bare, og så ser vi, hvad der sker. Det er sådan en challenge som den her, den er ret stor. Men det er altså 24 huse, som vi skal have bygget hen over hele den her challenge, hvis vi spiller hele challengen. Men altså i første omgang, så skal vi have skaffet os en arving også ud over det der hus til den der værdi. Så det var ikke så længe, tænker jeg, før vi skal ind og have købt et eller andet. Det er lige det, hvad vi skal købe først. Om vi skal købe et toilet først, eller om vi virkelig skal ofre penge på at få de der mure. Vi kan jo få en minibolig, og det gør jo, at vi får forskellige egenskaber og sådan noget hurtigere. Men jeg ved ikke, altså jeg er virkelig, virkelig i tvivl i forhold til, hvad vi skal købe som det første. Jeg er fristet til at sige toilet, og så fordi vi har noget grillområder og sådan noget længere væk her, og det tænker jeg, det kan vi bruge, hvis vi gerne vil have noget med. Og måske skulle vi tage og lave en af de her fisk, som vi fanger. Hvis vi nu lige fanger en fisk, og så kunne vi købe toilet.
Lyder det ikke som en idé? Hun er i hvert fald meget, meget tissetrængende. Og da vi ikke rigtig har noget bad, så tror jeg, det er den måde, vi er nødt til at gøre det på. Jeg trykker lige hjem en gang. Og så finder vi lige den grund, hun boede på, fordi så vil vi købe et toilet. Er det ikke sådan, det er? Det synes jeg, vi vil. Jeg prøver lige at se, om ikke jeg kan finde et toilet til os, som er inden for den prisgrænse, vi har. Hvad siger den, hvis vi går ind her, og så siger WC? Og så siger vi toilet også. Vi kan jo eventuelt købe den der busk der, men den er ret dyr, den vil være god, fordi den kan vi også yahoo i. Okay, den er faktisk overhovedet ikke dyr. Jeg troede, det der naturtoilet, det var meget dyrere. Men det kan afgøre det. Vi skal have en busk at tisse i. Og så skal vi have et eller andet andet godt. Kan vi så få en bruser af en eller anden art? Det er lige ved, vi kan det. Den koster 300. Vi har 179. Kan vi få noget? Det er ikke nødvendigt med noget ind til køkkenet. Er det det? Ej, ved I hvad? Jeg tror simpelthen bare, at vi lige får hende hen og tisse i denne her busk. Og så er det fint nok. Så skal vi bare have tjent nogle flere penge. Jeg får hende lige til at holde op med at fiske. Og det kan godt være, at hun ikke har fisket en fisk til aftensmaden. Men det tager vi til den tid. Vi kan stadigvæk ikke avle de her frøer igen. De skal altså lige have en lille bitte smule hviletid. Og når hun har tisset ind i den busk der, så skal vi bare have hende ud og lede efter flere ting. Så det må vi gøre. Jeg ved ikke med sådan nogle regler, om det er nogen, som I godt kunne tænke, at jeg skrev noget om under videoen. Det er et kæmpe arbejde at oversætte sådan nogle challenge-regler. Jeg ved, at Trent ikke har gjort det inde på sin blog, og det er et virkelig, virkelig stort arbejde at gøre det. Så det er ikke sådan, jeg lige umiddelbart tænker, at jeg vil oversætte alle reglerne til den her challenge. Men hvis det er noget, I meget gerne vil, så kan det da godt være, at jeg skal overveje at gøre det alligevel. Nu fik hun lige lov til at tisse derinde. Og så må vi lige se, altså hun kan godt få brug for noget socialt også. Men altså jeg tror, at det hun aller bedst kan lige nu, det er simpelthen at fiske. Hun skal bare have lov til at fiske alt det, hun overhovedet kan. Og så må vi lige se, om vi kan finde andre ting at samle op. Altså det er sådan lidt noget med bare at gå rundt i det her nabolag og prøve at kigge, om der spawner nogle af de der forskellige ting. Der er ikke nogen af planterne, vi kan få lov til at høste endnu, fordi de er slet ikke udviklet nok til, at vi kan det. Men man kan håbe, at der for eksempel ligesom nede i det her hjørne, dukker nogle ting op, som vi kan få, fordi det giver gode penge. Og så er det bare det her med hele tiden at kigge, hvor lang tid går der, inden de her frøer de kan avles igen. Hun er en lille smule sulten, og hun savner også noget socialt, men jeg synes, det er lidt tidligt nok at give hende noget af det. Hun kunne godt tænke sig at opnå niveau 3 inden for fabrikationsfærdigheden, og hun kunne godt tænke sig at genbruge 5 gange. Og det ved jeg faktisk ikke med den her aspiration. Den er ikke sådan specielt valgt efter den her challenge. Og det burde jeg måske have gjort, men det har jeg altså ikke gjort. Og jeg ved faktisk ikke lige hvorfor. Jeg tror bare, det var fordi, jeg synes, at de virkede smart med sådan en drifter. At det var sådan en, der gerne ville genbruge ting og være lidt vagabundagtig. Altså i det der drifter-ord, der ligger jo det her med, at man bevæger sig fra sted til sted. Og hele tiden er i bevægelse. Og det er hun så åbenbart også. Men hun gider åbenbart ikke at... Ikke at tage skrald op. Altså, jeg er ligeglad med, om det er skrald. Bare vi kan få penge for det. Så er jeg fuldstændig ligeglad. Der var lige en frø mere her. Og den gav jo så også 120 simoleoner. Det er faktisk meget. Så er vi jo næsten oppe på et brusebad. Det er da fedt, hvis vi kan få både et toilet og et brusebad i det her afsnit. Så tænker jeg da, at hun er ret godt hjulpet. Og hvis vi så ydermere også kan have lidt penge til overs til at give hende noget at spise, så vil det da være udmærket. Jeg ved ikke, om hun kan grille en fisk, hvis hun fanger den. Det tror jeg faktisk godt, hun kan. Hun har bare ikke rigtig fanget noget endnu. Det er ligesom om de der fisk, de er for kloge til hende. Hun fangede noget nu. Ej, det var sådan en krystalagtig ting. Jeg kan simpelthen ikke huske, om der er noget i den her challenge med, at vi skal samle samlinger på et eller andet tidspunkt. Men det kommer vi til. Lige nu der er vi nødt til bare at sælge alt, hvad vi overhovedet sælge kan. Og det kan også godt være, at vi er nødt til at overveje det der med at købe et stafeli. I ved, hvor meget det er, det koster sådan et stafeli. Fordi det vil ret hurtigt kunne tjene os nogle penge. Lad os lige prøve at kigge, fordi jeg kan faktisk ikke huske, hvad det koster. Men hvis vi nu lige prøver at kigge her, så kan vi jo se, hvad det koster. Staffeli, staffeli, staffeli. Hvor har vi det henne? Det har vi her. Og det koster 350 simoleoner. Jeg tror, at strikketøj, det tjener hun ikke nok på, fordi vi skal også have et sted, vi kan sidde. Og jeg ved simpelthen ikke, om hun kan sidde
og strikke på den bænk der, som er uden for hendes hus. Det må vi finde ud af. Det kan godt være, hun kan det. Men jeg tror, at lige nu, der går vi efter staffeliprisen. Så det vil sige, det er de der 350 plus, at hun skal have råd til at lave sit første maleri også. Den der fisk kan give os 7 penge, det tror jeg altså, vi er nødt til at tage imod. Fordi jeg tror ikke, at det er sådan en, man lige får ristet. Jeg tror, at det tager vi imod, at den giver os det. Og så kigger vi lige, hvordan hendes ting her ser ud. Jeg mener, at den her aspiration, at den må man faktisk gerne skifte undervejs i denne her challenge her, så er der noget, vi kan bruge, der er bedre for os end denne her genbrugsting her, i forhold til at få nogle bring, fordi så kunne vi også købe nogle perks, altså de der for fordelspring der. Der må være et eller andet udendørs, et eller andet, som vi kan bruge til noget, tænker jeg. Hvad er der? Jeg er ikke sådan helt vildt god til de her forskellige, men der er noget med steder. Er det noget af det? Nej, det er det ikke. Det må måske være noget med natur, og så har vi en, der hedder friluftsentusiast. Der er den her krogsvinger, den tager vi. Fordi nu står hun jo der og fisker, så tager vi den, og så ser vi, der fang 5 fisk og fisk ved 3 forskellige steder. Jamen altså, det kunne vi jo godt have fået, hvis jeg ellers havde sørget for at tage den med det samme. Det gjorde jeg ikke. Jeg tog lige det, jeg sådan havde lyst til. Jeg tror altså, vi skal have hende til at gøre det her lidt hurtigere. Sådan at tingene de går lidt hurtigere fremad. Jeg ved ikke, om hun fik fanget det der. Hun fik i hvert fald et niveau, der var højere. Vi skal også have plantet denne her rose her, fordi ellers så får vi aldrig noget ud af det. Vi kan stadigvæk ikke avle denne her, men jeg tror, vi fik et eller andet hernede. Jo, det var én fisk, vi fik fanget. Det var 2 fisk, vi fik fanget. Og så skal vi bare over og finde et andet sted at fiske med hende også. Fordi det er noget med, at det også betød noget for de der pring. Dem vil vi gerne have rigtig, rigtig mange af. Men jeg ved ikke, om de her planter, de er ved at være klar. Nej, det er de ikke. De er ikke helt klar endnu. Det er ærgerligt, men sådan er det. Hvor har vi det der grillområde henne? Det har vi herovre, og jeg ved ikke, om vi kan lede efter frøer her igen. Nej, det kan vi ikke. Men jeg tror, vi siger grill, og så siger vi, har vi et eller andet, vi kan grille fra vores inventarliste eller sådan noget? Det synes jeg ikke umiddelbart, det ser ud til. Hvad vil vi så gerne have at spise? Vi kan få alt muligt. Jeg synes ikke, vi skal have hotdogs. Skal vi ikke have hamburger? Tror jeg ikke gerne, hun vil have en burger, det tror jeg. Vil de fleste mennesker ikke gerne have en burger sådan i ny og næ? Det tror jeg. Og så kan hun lige få lov til at grave de der ting op også. Og så kan vi håbe, der er nogen, der kommer, som vi kan tale med, imens vi spiser. Hold da op, vi har mange fisk nu. Prøv lige at vente. Der er noget med, at vi skal gemme dem, fordi vi skal gøre et eller andet med 5 fisk, så de kan hænges op på væggen af, mener jeg. Så vi avler lige en fisk her igen og håber, at vi får penge. Sådan der. Det er altså en god handel med de her fisk her. De fungerer ret godt. Jeg synes, hun står og råber hernede. Er hun træt af noget? Er det bare det der med at skulle rundt og finde de der ting? Er det det, hun er træt af? Det kan selvfølgelig godt være, at hun er træt af det. Hun skal altså lige herom i det her hjørne her, og så finde de her ting. Det er meget, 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 meget mørkt på nuværende tidspunkt. Men jeg synes lige, hun skal have lov til at finde det. Hun har fundet noget metal. Det er noget pyntehalløj. Lad os lige se på det. Vi vil stadigvæk gerne gemme alle de her fisk, men de her metaller her er vi ligeglade med. Vi skal bare, hvad er det her? Det er sådan nogle reservedele og sådan noget. Det kan vi godt bruge til at opgradere noget med senere. Men altså, lige nu, der tror jeg simpelthen bare, vi er nødt til at sige, at det bare skal sælges. Og så er hun på vej hen for at grille. Så håber vi ikke, at hun starter en brand. Hvis vores simmer dør undervejs, så har vi selvfølgelig tabt challengen. Så simpelt er det. Et stykke tabt challenge, og så er der ikke så meget mere at gøre ved det. Så bevæger hun sig lige her hen for at grille. Så er hun fremme ved grillpladsen. Lad os se, hvordan det går med hendes aller første måltid. Nu har hun simpelthen også fået noget madlavningsfærdighed. Altså lige nu, der tror jeg, at det vi har som største problem,
det er, at vi har brug for, vi har brug for noget socialt. Og så skal vi fiske fra tre forskellige steder her. Det skal vi også, det skal vi også lige have gjort. Det kan være godt sådan at få sådan nogle ting, hvor hun ikke, altså hvor hendes blære, den ikke bliver tømt så hurtigt og sådan noget. Vil du ikke have noget af det her at spise, eller hvad? Vi burde have købt et køleskab, fordi så kan vi putte det der i køleskabet. Tror I, vi har råd til at købe et køleskab? Fordi så synes jeg næsten, vi skal overveje det. Der er sådan flere forskellige køleskabe. Vi kan jo godt tage sådan et mini-køleskab her. Madkvalitet 2. På den anden side, så koster det der kun... Altså det der koster 375. Ved I hvad? Vi er nødt til at have stafeliet først, fordi det skal vi bruge. Så vi køber lige et stafeli, som hun kan komme til at male på. Fordi så kan vi hurtigt tjene nogle flere penge ind, tænker jeg. Så lad os gøre det. Lad os lige købe det her stafeli. Og så få hende til at male. Så håber vi, at maden holder så længe. Tænk dybt, hvad går det ud på? Det ved jeg faktisk ikke. Og så kan hun lave et lille klassisk maleri bagefter. Hun trænger også til at sove, men altså det kan hun ikke få lov til lige nu, tænker jeg. Nu skal vi lige have hende til at male lidt, sådan at vi kan fortjene nogle penge. Det synes jeg bare, vi skal gøre. Så nu er du da vist ved at være færdig med at spise, er du ikke det? Og så kan du komme til at tænke dybt. Jeg ved ikke, hvordan du kan komme til at genbruge den der tallerken der, men det må vi jo finde ud af. Vi kan ikke smide den ud, fordi vi har ikke nogen skraldespand. Så simpelt er det bare. Det kan vi ikke få lov til. Men vi kan få lov til lige at male et maleri. Og så tænker jeg, så kan vi kigge på det, og så kan vi sælge det. Ja, okay, hun vil gerne sove derinde, men det skal du altså ikke. Du skal lige sælge dit maleri her. Når du lige har kigget på det. Giver det dig ikke lidt glæde at kigge på det maleri der? Det tror jeg. Sådan her. Og så får du altså lige lov til at male et maleri mere. Og så trækker jeg lige den her tallerken her ud af billedet. Og så får hun lov til også lige at male det her billede færdigt. Det er et stort billede, så det skulle gerne give hende lidt flere penge. Hvordan kan det egentlig være, at vi kun har 10 simoleoner tilbage? Brugte vi alle de simoleoner på at lave det her billede, så har vi da ikke sådan tjent specielt meget på det andet. Det var da nok sådan lidt dumt at gøre det på den måde. Vi skal have skiftet hendes aspiration. Det glemmer jeg hele tiden, at vi godt må skifte rundt imellem dem i den her challenge. Jeg har aldrig rigtig spillet en challenge før, hvor man sådan må det, men det må vi altså her. Så det skal vi huske at gøre, og hvad skal vi skifte til her? Ekstraordinær maler, sådan der. Så skulle hun gerne kunne få nogle af de der bringe os. Vi kunne male det her færdigt, og det kan vi sælge til 117. Og så får hun lov til at lave et maleri mere. Og nu har vi 27, så vi har tjent 7 simoleoner. Det er ikke alverden, men vi har tjent 7 simoleoner. Vi skal male i 5 timer for at få nogle bringe, og vi skal påbegynde 3 malerier i inspireret tilstand. Og vi er overhovedet ikke i inspireret tilstand. Men det kan vi komme selv til samler. Hvordan har hun det nu? Er hun bare så træt, så hun overhovedet ikke kan male? Ej, hun kan godt lige male et enkelt maleri mere. Vi skulle gerne få bare lige lidt mere ud af det her. Fordi lige nu, der virker det ikke som om, at vi sådan tjener de helt vilde penge. Nu laver hun lidt til 100 igen. Og nu har vi 117. Vi gik fra 27 til 117. Så det der maleri, det tjente vi alligevel en hel del på. Og vores aspiration, den løber også fint hernede. Selv til samler også det der maleri. Vi skal gerne have råd til en bruser, du trænger til at komme i bad på et eller andet tidspunkt. Og så er det sådan, det er. Der er nogen, der har downloadet en af mine grunde, tror jeg, eller valgt den som favoritter. Jeg nåede ikke lige at se, hvad det var, hvad der stod deroppe. Jeg hedder Krevet79 på galleriet. Hvis man har lyst til at tjekke ud, hvad jeg har af forskellige ting derinde, så er man meget, meget velkommen til det og download hus derindefra, og meget, meget gerne smide en lille kommentar, hvis man tænker, at der er et hus, som man synes, der var godt, eller noget, man kunne tænke sig, der skulle ændres til en anden gang, og... Ja, der kan være mange ting, som man lige tænker i den sammenhæng. Er det her maleri nu også færdigt? Det er det. Hun når lige ind i den der busk hver gang. Det er bare sådan, ligesom om hun når lige at sove sådan 4 sekunder, og så skal vi have hende ud og male igen.
Sådan her. Er hun for uinspireret til rigtigt at hvad hedder det, tjene på dem? Ej nej, 269. Jeg vil lige sige, at sige 2069. Sådan der. Hvad skal hun så? Hun skal være inspireret. Kan vi købe et eller andet i den der behovsbutik, som gør hende inspireret? Fordi så kunne vi jo overveje at gøre det, hvis det var. Skal vi ikke lige prøve at se på det? For jeg mener faktisk, at man kan købe sådan nogle eliksirer, sådan nogle straks eliksirer, og så kan man komme i bestemt humør. Vi kan købe den her til 200, så kommer hun i det der humør. Det synes jeg, vi skal gøre. Den drikker vi ikke lige med det samme. Vi lader hende lige sove, inden vi drikker den, fordi den varer kun et vis antal tid. Og nu får hun altså lige lov til at sove, indtil hun er bare lige en lille bitte smule mere veludviklet. Så har hun været introvert i x antal timer. Vi sælger det der til 280 meloner. Nu er du bare blevet sådan nogenlunde, hvad hedder det, i vågen. Og så drikker vi lige denne her elixir, og vi avler en frø. Fordi det har vi også brug for, og det får vi også flere penge af. Altså, jeg elsker bare det her i starten af de her challenges, og så bare se, hvor mange penge de får med det samme. Sådan der, så maler du lige et figurmaleri her. Fordi vi skulle gerne have de der 200 pring tilbage, som vi har brugt på det her. Dem skal vi meget gerne have tilbage, og du skal påbegynde tre malerier. Så det kan egentlig godt være, at jeg skulle have valgt at male små malerier i stedet for. Det gør vi, når denne her den er forbi. Hov, der er en, der ringer til os. Hvad vil han? Jeg ringer for at fortælle dig, at din tip... Ej, den gider vi simpelthen ikke at tage. Vi siger nej tak. Jeg ved godt, hvad det er. Det er sådan, at hvis man så siger, at... I forhold til de der betingelser, så er der ikke nogen betingelser, men det havde der været, hvis man havde sagt, hvis man ikke havde svaret det der med, at man godt ville vide, hvad betingelserne var. Lad os sælge det her til samler, og lad os se, om ikke hun stadigvæk er inspireret. Så jeg er næsten helt ondt af hende. Hun er så sindssygt træt, og alligevel så tvinger jeg hende bare til at lave malerier. Vi laver lige et lille popkunstmaleri, fordi jeg ved ikke, hvor lang tid hun er inspireret endnu. Det kan godt være, at vi skulle have tjekket ud på det. Pyt med det. Ej, hun skal nok nå at lave tre malerier. Det tror jeg altså godt, vi kan nå. Og så tror jeg også, vi skal have hende ud og fiske en lille bitte smule igen. Ja, tredje maleri, det er vel det her, hun er i gang med så, eller hvad? Nej, det er det faktisk ikke. Så ser vi selv til samler på det der, og så skynder vi os lige at begynde på et mere. Vi tager... Nej, det tager vi ikke. Ah, det er noget, hun så lige at gøre. Det var ikke meningen, jeg ville have hende til det. Jeg tager den lige ud igen, sådan der, og så får hun lige lov til at male efter model. Ej, det tænker jeg ikke, hun skal have realistisk maleri, lille realistisk maleri. Skynd dig nu, mens du er inspireret. Jamen, det kan godt være, at du er træt. Men prøv at høre, du har ikke tid til at sove nu. Du skal male, mens du er inspireret. Sådan der, så er den milesten, hvad hedder det, klaret. Og så skal vi lige se, hvad vi ellers skal. Vi skal sælge nogle malerier til samler, det kan vi sagtens gøre. Og vi skal færdiggøre tre følelsesladede malerier. Jamen, det kan vi også sagtens gøre. Men vi har brug for et toilet efterhånden. Så jeg tænker, hvis vi lige siger her, giv gødning, og så siger vi, tag en lur. Ej, det bliver bare så ulækkert. Altså, den der busk der, det er bare sådan, jeg får det virkelig nogle gange sådan helt fysisk dårligt over tanken om, at de skal gøre alle de der ting inde i den der busk. Den bliver brugt til lidt af det hele, men den er bare en rigtig, rigtig god måde at lige komme videre i den her challenge på. Der er en festival heroppe, men vi må ikke deltage i den, medmindre vi bliver inviteret til det. Og lige nu er vi altså ikke inviteret til noget som helst. Og så skal hun sælge den her til samler også. Er hun ikke vild med artist derinde, eller hvad? Jo, hun gør mig sådan lige, åh, der er ikke nogen, der ser mig vel. Og så hopper hun ind i den der busk der. Og så må vi se, hvad det bliver til. Og så tror jeg altså, at vi skal prøve at kigge, hvor meget vi havde hernede. Kan vi avle flere frøer? Yes, det kan vi. Og så kan det godt være, at vi skal se, hvad vi egentlig har råd til at få købt i forhold til denne her situation nu her. Jeg tænker, jeg ændrer lige hendes aspiration her, så snart hun lige har solgt den der. Så ændrer jeg det lige igen til den der krogsvinger. Den er her under natur, og så hedder den krogsvinger. Og den ser vi ja tak til, og så finder vi et af de her steder, hvor hun kan fiske. Fordi så kan hun kan godt stå og fiske lidt, imens jeg ordner nogle andre ting. Vi kan ikke samle flere frøer dernede, men måske kan vi komme til at fiske hernede. Vi har slet ikke været hernede i det her område, har vi det? Det tror jeg da ikke, vi har. Prøv lige at se hernede, der kan vi da lede efter frøer.
Og vi kan samle den der, og vi kan ikke gøre noget med den der, men vi kan fiske hernede i det her område, fordi der har vi ikke fisket ned fra før. Jeg ved ikke, om det tæller fra tre forskellige steder, hvis vi også fisker herover frem. Det kan vi da prøve. Og vi fik den der sten, og vi fik de der frø. Jeg ved ikke, om vi... Nej, det var ikke en frø, det derovre. Sådan der. Lad os lige se, om ikke vi kan få hende hernede. Og så synes jeg, at vi har 1000 simoleoner. Det er sådan, at for at kunne få lov til at rejse nogle steder, hvis nogen inviterer os, så skal vi have mindst 1000 simoleoner på kontoen. Hvorfor vil hun ikke samle de der ting op? Emily er for utilpas til at gøre det. Hun er også for utilpas til at fiske. Nå, ej, så må vi altså heller lige se, hvad vi kan købe til hende. Hvad har hun brug for af ting, som gør hende så utilpas? Hun har brug for noget hygiejne, så hvis nu vi kunne få købt et bad til hende, så ville det være godt. Skal vi ikke lige prøve at se på det? Hvad sådan et bad, det koster? Vi skal bare have et, der er nogenlunde billigt. Det her, det koster 300 simoleoner. Det her, det koster 325, 335. De er sådan bare dyre herhen af. Altså, jeg kunne godt unde hende, at hun kunne stå uden i brusekabinen, uden at man kunne se ind til hende. Så jeg tror altså, vi giver hende et bad af denne her type her. Og så skal vi nok også... jeg ved faktisk ikke, om det er nødvendigt for os at lave hende et køkken. Det tror jeg ikke, det er, men hun skal have et køleskab. Det tænker jeg, hun skal have. Og jeg tror, vi tager det her. Jeg synes, hun skal have lov til at have et fint lille lyseblåt køleskab. Så hvis vi nu stiller det her, og så stiller vi denne her om bagved, sådan at det trods alt virker, som om hun har en lille bitte smule privatliv. Så flytter vi denne her busk her over, og så tænker jeg også, at vi skulle overveje at give hende en skraldespand. Det ville altså være meget godt, hvis hun lige fik en skraldespand af en eller anden art. Den her, den koster 95, den kunne vi godt give hende. Skal hun bare have den i denne her? Den ser sådan lidt slidt ud, det tænker jeg. Fordi så kan vi lige tage den her tallerken for eksempel og smide herop i. Okay, det kan vi så ikke, mens vi er inde i byg, men det kan hun selv komme til at gøre. Skal vi have mere? Hun har 195 simoleoner. Altså, det kunne være godt for hende har hun mere af det her inspirationselixir? Eller er det bare den, der ligger der og brugt? Det er nok den, der ligger der og brugt. Men det kunne være udmærket for hende, hvis hun kunne have fået en bogreol, eller sådan et eller andet, så hun kunne lære det der fabrikationsfærdighed, hun gerne vil. Men det tror jeg simpelthen ikke, vi har råd til endnu. Jeg tror, vi bliver nødt til lige at sige, at det er sådan her, vi gør. Og så siger vi, tag et brusebad. Og så kommer hun lige i lidt bedre humør af det. Og så må jeg heller lige over se den der park, om maden stadigvæk er god. Vores mad, den dækker ikke på jorden mere. Men til gengæld, så har vi altså mulighed for at grille noget her. Jeg kan i hvert fald ikke se den. Jeg tror, der er nogle andre, der på en eller anden måde har samlet den op. Men ved du hvad, så griller vi bare noget nyt mad. Og jeg ved ikke, om det skal være frugt eller plante et eller andet. Jeg aner ikke, hvad de her forskellige ting de er. En klassisk og populær mexicansk version af grillede majskolber. Jamen lad os da bare prøve det. Det koster godt nok 24 simoleoner. Det er rimelig meget af det beløb, vi har. Men altså, nogle gange så må man godt leve rigtig, rigtig godt. Jeg ved ikke, om det her The Drifter Challenge, det overhovedet er noget for jer. Altså, det er jo ikke sådan, at vi er kommet særlig langt ind i det. Men jeg tænker, at det her, det må passe meget godt til et enkelt afsnit. Og så håber jeg, at I har lyst til at se mere af det en anden dag. Og så må vi lige finde ud af, om det er noget, vi skal prøve at gøre live en dag. Eller hvordan det kan tage sig ud. Kan I have det rigtig, rigtig godt, til vi ses igen næste gang. Hej, hej.